Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brummebasse, min kanal. Velkommen til. Det er rart at se dig, det er rart at se mig, det er rart at se, at der er bare fækker. Grunden til, at jeg er her, det er faktisk, fordi jeg gerne vil vise dig noget. Og det er ikke den her. Men jeg kan lige så godt få den pakket op, fordi så er det ude af verden. Nej, der er faktisk en anden årsag til, at jeg er her i dag. Der er en anden ting, jeg gerne vil vise dig. Som jeg har ønsket, lige siden jeg startede her på YouTube, og lige siden jeg startede med at købe kameraudstyr og des lignende, så har jeg gerne vil have fat i noget udstyr af en art. Og det her udstyr, det er noget... Jeg har en på nuværende tidspunkt. Og det er den her. Ja, jeg har forståelsen af den cirka. Cirkus cirka. Men det er ikke ens betydende med, at jeg knaldte hammeren dygtigt til den, for det her med at dreje den, det synes jeg, det er lidt der, det er ikke så nemt. Fordi når du så kommer gående, så har du en, så var det sådan et eller andet den stil, eller så var det i sådan nogle forfærdelige ryg, eller et eller andet den stil. Og det skal jo gerne være glat og smoothies, for de mennesker ude på den anden side gider at sidde og kigge på det. Så jeg har endelig langt om længe fået investeret i en fantastisk tingest, som jeg har glædet mig meget til at få fingrene i. Og jeg har savlet hver gang, jeg har set, at nu er der kommet en ny, og nu er der kommet en ny. Men hvad er det, Brian? Jamen, hvad er det? Ja, det skal du da lige se. Det er sådan en her. Nå, det kan du selvfølgelig ikke se igennem den. Det er også rigtigt. Nå, jamen, så må vi hellere åbne den. Vi åbner den. Nej! Jeg er så heldig, at der er blevet puttet poppers med. Yeah! Det glæder jeg mig meget til. Den her. Hvad er det? Det er en sådan en her. Jeg vidste slet ikke, der kom den her hardcase med, så det er sådan ret imponeret over. Jeg ved ikke, hvad jeg havde forventet, da jeg havde forventet, hvad jeg forventede. Men lad os kigge ind i en. Nej, er det? Ja, det er det. Det er det. Og der er sådan en her med, det var faktisk en af de ting, jeg håbede på, der ville være med, for ellers så bliver den ret træls at arbejde med. Ej, mand, det er... Er du vildt varm, mand? Sådan en har jeg... Har jeg drømt om den længe? Ja, det tror jeg nok, jeg har. Hold nu op, mand. Aner ikke, hvad det her er for noget. Og det er bare fint, og sådan. Og så den der. Tidligere ejer sagde, at det var blevet brugt ganske få gange. Det er jeg jo spændt på at se, hvad sådan en apparat her, den kan. Uha! Det er så... Det er så spændende. Så den skal jeg helt sikkert lege med i morgen. Det er da helt uden tvivl. Aner ikke, hvad det er. Ej, selvfølgelig gør det. Så den har jeg virkelig glædet mig meget til. Det kan jeg lige så godt ærligt tilstå. Den har jeg glædet mig rigtig meget til. At få fingre i. Og den skulle meget gerne kunne tage mit kamera. Så det er en af årsagerne til, at jeg er ekstra hysterisk omkring, hvor fedt det her det er. Jeg synes nemlig, det er rigtig fedt. Jeg synes, det er mega fedt. Og det er ikke løgn, jeg har virkelig drømt om den her længe. Så nu glæder det mig bare rigtig, rigtig meget, at jeg har muligheden for at hjælpe min veninde med det her hundeoptagelse på en helt anden måde. Fordi sidste gang, vi lavede optagelse, der var vi inde i et center. Det er ikke altid nemt at rende rundt inde i et center og så prøve at optage samtidig. Og så skal undgå folk og sådan noget der. Og så få nogle glatte, flydende bevægelser. Det endte med at være sådan noget, hvor jeg havde ikke engang, og jeg brugte ikke engang den her. Jeg brugte faktisk min første tripod, den brugte jeg til som vægtbalance og noget. Men den her glæder mig til. Og nu er den her. Og jeg synes, det er fantastisk. Og det er fedt. Og jeg har bare glædt mig. Og der er flere ledninger og kabler. Jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge dem alle sammen til. Men det er bare fedt. Ej, mand. Jeg er så glad. Nu har jeg fået den pakket ud. Jeg har fået vist jer den. Så tror jeg bare, at jeg vil begynde at undersøge, hvad kan den her... Yes. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold dig munter, og så hold den flyvende, og rigtig, rigtig god sommerferie, hvis du skal på sådan noget. Hvis du ikke skal på sådan noget, så rigtig, rigtig god sommerferie alligevel. For du skal vel have noget sommerferie af en eller anden art. Også selvom du ikke skal, så god arbejdsløst måske. Jeg ved det ikke. God skolegang. Det kan man så ikke sige. For skolerne er lukket. Så kan det være, du har taget sommerarbejde. Det skal jeg slet ikke sidde og spekulere i nu. Kan du have det godt? Tak fordi du kiggede forbi. Hold den flyvende. Kapsel. Og rigtig, rigtig god sommer. Stop. For delen, Brian. Du har alt for travlt. Stop. Det er virkelig ked af, folkens, at Brian han gør sådan noget mod jer.
Det er selvfølgelig slet ikke meningen, at det skal være sådan. Det er det slet ikke, fordi I skal dog have at vide, hvad der er i den anden. Selvfølgelig skal I da det. Og Brian har haft lige travlt nok, fordi han har virkelig ventet på den der. Og det må vi sige. Hvid Brian, han kan ikke vente. Sort Brian, han må så lige træde i kraft her, og så komme ind og så sige hallo. Vi skal også lige se, hvad det andet er. Og det skal vi selvfølgelig lige kigge på. Hvad er det her for noget? Det her, det er simpelthen lige sådan en her, man tager op, og så gør man sådan, og så gør man, og så tager og så den, og det er faktisk bare smart. Det er et, jeg har simpelthen sådan et dummy-batteri her, man kan putte op i sin telefon, nej, op i sin kamera, og så kan du have den connected, så mens jeg sidder og laver det her, så er jeg fri for at sidde og brænde batteri på det her. Hvis jeg har min veninde, som gerne vil lave hund, halløj, så kan jeg proppe den her i, og så kan vi sådan set filme ind, så der ikke er mere, Hver halve time, så løber den selvfølgelig tør for hukommelse, så skal vi lige trykke på start igen. Så kører vi bare via, og det er det eneste smart. Godt. Det var den ene af de her to ting, som jeg blev, som blev pakket op der. Den anden, det er den her. En lader med tre batteriholder på, eller tre. Ja, jeg kan lave tre batterier på en gang. Det var sådan set det. Og den er bare så smart. Så den ser sådan der ud. Så ved I, hvad det her det gik ud på, så ved I, hvad det er, I gået glip af, eller føler, I gik glip af, fordi han satte den jo bare til side, ikke også? Tænkte jeg, så må jeg nok heller lige komme ind, og så hjælpe jer lidt, og så få fundet ud af, hvad er det helt præcis lige, I føler, I gået glip af. Og det er simpelthen bare lige det, I gået glip af. Så ved I det. Okay. Jeg smutter igen. Hvad er det? Så forsvandt jeg. Ud af skærmen. Der var jeg. Så kom jeg tilbage. Åh, hvad? Yeehaw! Hvad så, de? Man får godt nok nogle armmuller af det her. Yeehaw! Hvor er det bare freaking fedt, det her, mand. Det var Brian igen. Jeg kan få meget tid til at komme. Jeg har slet ikke tid, klokken det der 23.15, og Brian han skal i podcasten. Fjolle høj. Babbelierne, og så har vi lige kartoflerne, ikke også? De kom bare lige syngende hen ad jorden, og så tager de torsdag, tirsdag, tæsk, tæskehold, tæsker, tosk, torsdag. Okay.